Når man skal vælge sin lysstofrør, så er det ikke så svært. Man skal først tage stilling til, om det er et tyndt lysstofrør, man har, også kaldet T5, eller det er et tykt lysstofrør, også kaldet T8. Så er man nået rigtig langt i hvert fald. Når man først ved det, så går man ind under den kategori enten T5 eller T8, som der er i oversigten i webshoppen. Fordi når man så for eksempel har fundet sit 15 watts rør, så er det sådan, at 15 watt har en bestemt længde. Så man kan ikke vælge forkert, fordi alle 15 watts rør har den samme længde. Så det skal man ikke bekymre sig over, hvor lang ens lysstofrør er. Man skal kun bekymre sig over, hvilken watt størrelse, hvor mange watt den er, og så gå ind og finde den i oversigten, så er man rigtig godt på vej. Når man har gjort det, så det sidste, man skal tjekke, det er, hvad der står på ens eksisterende rør af farvekode. Og farvekoden, det er de 3 cifre, der står efter wattene. Og her der står 965, og det vil sige, at den har en meget fin farvegengivelse, i og med at den har et nital, det vil sige den bedste farvegengivelse. Så står der 65 her, det vil sige, at det lys, den giver, det svarer faktisk til det udendørslys, vi har udenfor. Tager vi den her, så har vi en kode her, der hedder 827. Det vil sige, 8-tallet, det vil sige, at der er en ikke lige så god farvegengivelse, som vi har på 900 her, men en rigtig god farvegengivelse, det vil sige, at der er over 80, hvor 100 er det bedste. Og så står der 2700, eller 27, det svarer til 2700 Kelvin. Og det vil sige, at det svarer til et lys, der prøver at efterligne det, der hedder glødepærelys, som vi kender fra den almindelige glødepære. Og en glødepære, den gengiver 99% af farven, så det er en rigtig god lyskilde. Men den er ikke lige så energieffektiv som et lysstofrør. Så er der en 930, eller en 8. Tager det lysstofrør her, så kan vi se efter koden de 58 watt, der står 830. Og 830, det vil sige, at den har heller ikke den bedste farvegengivelse, men den har en god farvegengivelse. Og så har den det her 30 efter, det vil sige 3000 Kelvin grader, og det er det, der svarer til halogenlys. Hvis man har et gammelt rør, og de holder jo op til 20.000 timer som lysstofrør, så de kan godt have siddet her i mange år, så kan der være nogle gamle koder på selve rør. Og eksempelvis så kan 827 farvekode, der kan også stå 41 og 82 for eksempel. Og har man en farvekode 830, så kan der stå 31 eller 83. Og her eksemplet 840, der kan være 21 og 84. De farvekoder her, 90% af alle dem, der bestiller lysstofrør eller andre rør, de vil vælge inden for de her kategorier 827, 830, 840. Man kan så godt i nogle tilfælde gå op og vælge udendørslys, indendørs, hvor man har nogle udendørsarealer, der ligesom hænger sammen, kan det være fornuftigt at vælge udendørslysets farve. Og har man billeder, tekstiler eller lignende, og man gerne vil have en bedre farvegengivelse, så skal man altså vælge nogle koder, der starter med 9. Så får man en bedre farvegengivelse. Når man vælger nitallet, så skal man så bare være opmærksom på, at man får 25% mindre lys. De rør, vi lige har talt om, de dækker